Så nærmer julen sig, og lige om lidt, der går det løs med pakkalender og adventskalender og julekalender i fjernsynet og julelys og julepynt over det hele. Og julen synes jeg jo, der er en rigtig, rigtig fantastisk tid. Jeg elsker julen, og jeg elsker at pynte op, og jeg elsker alt ved det der med at sidde i sofaen om aftenen og se et afsnit af julekalender og sådan noget. Og det tror jeg, vi er mange, der gør. Men vi er også mange, som godt kan have nogle bekymringer over det her med julen. Det her med, at vi bekymrer os om, hvordan skal det nu gå, nu når det er sådan, at vi skal begynde at komme til julefrokoster, eller når det er sådan, at vi skal sidde og hygge os om aftenen, og den der kæmpe slikskål der, den kommer på bordet, eller når det er sådan, at vi skal hjem til svigerforældrene, og de serverer alt muligt forskellig mad. Og hvordan kommer vi egentlig igennem alle de der situationer? Og det vil jeg gerne give dig et værktøj til i dag, hvor at du ligesom kan lære, hvordan at du undgår at få spist for meget på i de her situationer. Samtidig så skal du huske, at skulle det nu gå galt alligevel, så er det vigtigste faktisk, at du ligesom lukker den spisekasse, og så hopper du videre til den næste gang, at du skal spise noget mad. Fordi der vil være situationer for mange af os, hvor at vi har lagt en plan, men så sker der et eller andet, og så får vi ikke lavet den plan alligevel. Og for nogle af os, der kommer den kæmpe hammer simpelthen bankende ind på hovedet, og vi bare tænker, nej, hvor er det dumt, at jeg gjorde det her. Og vi kan alle sammen komme til at gøre det. Men det er vigtigt, at vi så ikke bare tænker, så giver jeg bare slip, og så er det også lige meget. Det er vigtigt, at vi tænker, nå, det var det her, der skete. Skidt med det. Jeg starter igen til næste måltid, og der bruger jeg det værktøj, som jeg fik. Og værktøjet, som I skal have i dag, det hedder UPS. Det har jeg også skrevet herom på juletræet. Fordi at det der med, at det er sådan et ord, vi kender, det gør faktisk, at det ofte er nemmere at huske. Og hvad står de her 4 ord, eller de her 3 bogstaver egentlig for? Det står for udvalget, og P'et, det står for prioritering, og S'et, det står for selektering. Og så vil jeg gerne forklare jer lidt mere om det. Fordi når I nu kommer til julefrokost med kollegaerne på arbejde, og I kommer ind, og der er bare det kæmpe julebord, hvor der er alle mulige forskellige lækre retter, så prøv at lige vente med at begynde at tage tallerkenen, men prøv lige at gå en runde og sådan lige se, hvad er der egentlig ved det her julebord? Det kan være, at der er fiskefilet, og der er tarteletter, og der er sild, og der er varm leverpostej, og der er frikadeller, og der er måske også smørrebrødbøffer, og noget flæskesteg, og altså rigtig, rigtig mange ting, som I faktisk synes, der er ret lækkert. Men der er måske også noget, som I ikke synes, der er så lækkert. Og det der med lige at have set hele udvalget, det gør, at så kan vi lige sænke os om og tænke, hvad er det egentlig, jeg bedst kan lide ved det her bord? Hvad er det, jeg synes, der er det lækreste at spise? Og det er der, hvor du prioriterer. Det er P'et. Der finder du simpelthen, hvad du bedst kan lide fra 1 til 10. Finder det, som du allerhelst vil have. Det sætter du på 1-tallet, og så videre nedad. Og når du så skal til at tage tallerkenen og finde noget at spise, så er det måske sild og karrysalat, du havde sat på din 1'er, fordi det elsker du bare at få. Og så kan du tage det. Og når det er sådan, at du så skal have noget mere, så kan du tage 2'eren. Men prøv det der med at tænke over, at I spiser det, som I allerhelst vil have. Fordi at det kunne jo godt være, at I egentlig synes, at fiskefileten var lidt tør, eller I synes måske, at leverpostejen den så grå og kedelig ud. Så er der jo ikke nogen grund til, at det er det, I spiser. Så er det mere vigtigt, at I spiser noget, som I virkelig synes, der er lækkert. Så når det er sådan, I bruger det her UPS her, så er det simpelthen det vigtigste, I gør, det er at lige kigge det igennem,
Se hurtigt, hvad det er, og så tag det, som I helst vil have. Hvis nu I skal hjem til jeres forældre eller nogle andre i julen, hvor I godt ved, hvad det er, I skal have at spise, så er det jo nemt, for så har I jo hjemmefra har kunne tænke, hvad er det egentlig, jeg allerhelst vil have af de madvarer, som der kommer på bordet til julefrokosten. Og så bliver det nemmere for jer. Ups-reglen er ikke bare noget, man kan bruge ved buffeter. Man kan faktisk også bruge det, når der står en stor skål med slik og småkager og alt muligt. Så kan man lige kigge på det, og så tage noget af det, som man allerhelst vil have. Og så vil jeg håbe, at I samtidig også lige vil tænke over, hvornår er nydelsen egentlig væk af at spise forskellige ting. Og det kan både være slik, og det kan også være rigtig mad. Og hvornår er I egentlig med det. Men de der ting har jeg en anden video om. Nu vil jeg ønske dig en rigtig god december. Og så husk lige, at ups, den kan faktisk hjælpe dig, når det er sådan, at du er til julefrokost eller andre sammenkomster, hvor der er masser af mad. Glædelig jul.